Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, hvor TikTok i dag skal bestemme hele vores dag. Og det gør vi ved at lægge en story-afstemning op på TikTok. Så kan I vælge, skal vi det ene, eller skal vi det andet. Så derfor bliver det første spørgsmål i dag: hvad skal vi have til morgenmad? Halli, halløj TikTok. Hvad skal vi have til morgenmad? Skal vi have noget toastbrød uden noget som helst? Eller må vi få lov til at få mad fra bageren? Stem nu. Og det er simpelthen det første spørgsmål. Nu giver vi det lige 10 minutter, og så ser vi, hvad folk de svarer. Nu er der gået 12 minutter, og der er kommet 116 stemmer. Der er 37 på toastbrød, der er 79 på bageren. Så vi skal have mad fra bageren. Let's go. Så er der bagermad, og æblejuice, og kakaomælk, og... ja, det var det. Lad os komme hjem igen. Vi har simpelthen fået købt nogle gulerodsboller. Molle, han vil have et pølsehorn. Og så har vi købt noget varm leverpostej, fordi det kan man sikkert godt spise med. Og det er det, vi får til mormor. Det er bestilt. Tak for det. Og jeg tænker, at vi kan lige så godt komme videre, så imens vi spiser vores morgenmad, så får I lige næste spørgsmål her. Nu har vi fået vores morgenmad. Nu skal vi finde ud af, hvad skal vi lave bagefter. Vi skal ud og lave en eller anden form for aktivitet. Så jeg er kommet op med, enten så skal vi tage ned og fodre ænder, eller så skal vi tage ud og fodre dådyr. Hvad skal vi? Og så lægger vi den op. Nej, julemanden. Så kan I stemme, mens vi spiser vores morgenmad. Nå, jamen lad os se, hvad folk de har stemt. Der er simpelthen kommet 67% på fodre dådyr. Hvordan kommer jeg ud derfra? Ja. Når du hørte nok, du skulle fodre til de dådyr, var så prøv at stikke af i nummen. Jamen, så gør vi det. Vi kører lige op og køber noget brød til dådyrene. Og så er der købt dådyr snacks. Og hvis nu du skulle have nogle sunde dådyr, så har vi også lige nogle gulerødder. Lad os komme afsted. Så er vi ud og fodre dådyr. Det glemmer du her. Jeg håber ikke, vi skal gå så langt efter de dådyr, for jeg har købt lidt bare brød, tror jeg. Vi har fundet dem. Vi kan lige starte med at se, om de vil have en gulerod. Ja, nu har vi fået fodret dådyr, og vi skal have noget frokost. TikTok, det er blevet på tide, at I skal vælge, hvad vi skal have til vores frokost. I kan vælge mellem, at vi skal have en sandwich, eller vi skal bunde en liter vand. Stem nu. Så imens vi går hen til bilen igen, så får I lov til at stemme, og så ser I, hvad I gerne vil have. På vejen tilbage, der så vi ligesom sådan en skilt, hvor der står, at dådyr har ikke super godt af brød. Så... vi har lige brugt 20 minutter på at samle op igen. Så det her, det var fuldstændig spild af tid og spild af penge. Men der er ikke så meget at gøre ved det nu. Vi skal se, hvad TikTok har stemt. Og vi skal have en liter vand. Så nu kan vi over køre noget vand. Det er fordi, du er en rigtig vandmand. Ja. Der var han jo. Så har vi vand. Skål. Skål på frokost. Det var en halv liter. Ja. Skål. Og Guldborg vent. Er I tørstige? Nej, heller ikke så meget. Jeg skulle til at bøse, men så er jeg ved at kaste op. Han smagte bølforhåren. Har du et bræk? Yeah. Nu når vi har fået noget frokost, går vi videre til næste. Nå TikTok, nu er det blevet tid til næste afstemning, fordi jeg har sat op mellem to sjove ting, vi skal lave, og I får lov til at afgøre, hvad det skal være. Enten så tager vi Zoologisk Have, eller så tager vi forbi IQ og plukker ham med en gelblaster. Stem nu, hvad vi skal. Så må vi bare vente og se, hvad der sker. Imens vi lander på det her, så kører vi lige ud af byen, fordi at vi skal ud af byen uanset hvad. Nu er der gået 10 minutter, og der er åndssvagt mange, der har stemt. Der er næsten 500 stemmer i alt, og 73% siger pløk IQ. Molle, han gider bare ikke suge. Jeg hader det. Jeg gider ikke at tage med min kæreste i suge. Jeg synes, det er super hyggeligt. Så vi har en AK, og vi har en håndpistol med blowback. Hvilken vil du have? En AK. Det er en AK.
Au, for satan, ikke for tæt på! Mini AK. Det er kubisk at plukke. Og bare lige, hvis I ikke allerede vidste, så kan de købe sig på blastshop.dk. Lad os komme afsted. Nu er vi taget over til First Grade. Ja, det tror jeg lidt må. Jeg har lige skrevet til ham, han skal komme ud. Ej, har du set TikTok'en? Piss! Au, for... Au, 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 au! Au, for... Mit ansigt er blevet gennemblødt. Det er content. Åh... Kæft, et godt baghold, mand, hva'? Ja. Jeg stod på toilettet. Jeg kunne høre, jeg skal jo kunne til at komme ud. Ej, hvem har tagget dig? Jeg var ikke tagget, du var helt tilfældig, hvis jeg åbnede. Ah! Jeg åbnede. Jeg tænkte... Fred. Fred. Den smuttede. Jeg tror, det var meget uafgjort, den her. Øv. Hvad skal vi nu? Jamen, nu går vi fra noget sjovt, og så tager vi ud og laver et eller andet aktivt. I fik jeres vilje, vi tog ud og plukkede IQ. Nu skal I have lov til at vælge igen, fordi vi skal ud og lave noget aktivt. I kan vælge mellem, om vi skal i trampolinpark, eller om vi skal tage ud og spille paddle. Og Molly gider ikke paddle. Og jeg gider heller ikke trampolinpark. Så tror jeg, vi post, og så kører vi hjem. Og finder ud af, hvad der skal ske. Nu er vi kommet hjem igen, og der er kommet rigtig mange stemmer. Der er kommet 1165 stemmer. Og størstedelen, 61%, siger, at vi skal i trampolinpark nu. Så hvis det var, at vi skulle ud og gå en kilometer, så ville jeg også begynde at ræde. Hvorfor er du sådan skider, ikke, Glenn? Okay, så skal du glæde dig til det næste. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det er noget med aftensmad at gøre. Ja, okay. Jeg håber ikke, det er McDonald's i hvert fald. Det kan jeg love dig for. Så nu, der kører vi til City Jump ind i Esbjerg. Let's go. Så er vi her. Lad os komme ind. Nu er jeg aktiv. Ja. Og så gider jeg heller ikke mere. Har du det varmt? Lidt. Jeg har også en stor trøje på, som forresten kan købes ind på firstgrade.dk. Og så lander den bare helt perfekt. Nu har vi også været herinde i en halv time. Spørgsmålet er, om vi ikke lige skal spørge jer om, hvad det næste er, vi skal. Nu er det blevet tid til, at vi skal have noget aftensmad. Så derfor kan I vælge mellem, om vi skal bestille en pizza, eller om vi skal tage på street food. Stem nu. Og så må vi se, hvad de vælger. Nu er der gået 13 minutter. City Jump har lukket, og vi skal se, hvad afstemningen siger. Den siger 63% på street food. Så det skal vi have nu. Nu er vi kommet til street food. Nu skal vi have noget mad. Kan du præsentere, Molle, hvad vi har fået? Det er snack cool. Og det her, det er en royal mix. Med kylling. Nej. Fra Marrakesh. Okay, det er frødet, det her. Og ved du hvad? Nu gider jeg ikke snakke med jer mere, for nu skal vi spise vores mad. Vi har spist så meget mad. Det er helt vildt. Men dagen er ikke helt færdig nu, fordi vi har en allersidste ting. Vi lige skal have spurgt TikTok op. Fordi det var sådan tidligere, der fik TikTok lov til at bestemme mellem to lidt sjove ting, vi skulle. Så der... så der skal selvfølgelig også to lidt nederen ting til. Men det, som TikTok nu kan få lov til at bestemme, det er... Skal vi nu tage ud og hoppe i en sø, eller skal vi spille russisk roulette med en softgun? Stem nu. Og vi siger... Post! Den sidste for i dag. Nu skal vi bare vente og se, hvad der sker. Nu er der gået en time. Og vi er kommet hjem igen. Og det, der allerflest, der gerne vil se fra den sidste, det er russisk roulette. Jeg har faktisk regnet med, at vi skulle i søen. Der er 57% af jer, der gerne vil se russisk roulette, så det er det, vi gør. Og den her basse er der altså power på. Ej! Så pisser. Og nu har jeg lige brugt 5 skud, fordi at det her, det er et magasin med 6 skud i. Så man kan se, der er en tilbage i det her løb. Og den måde russisk roulette det foregår på, det er, at vi gør sådan her. Nu ved vi ikke, hvor kuglen er. Jo. Så skiftes vi til at skyde hinanden. Den, der vinder, får lov til at skyde først. Ja. Sten, op. Sagt papir, nu. Ej, hvor
fanden! Jeg håber, at du kan få ud af at ramme. Høj dine øjer. Og nu når du er klar, så gør jeg sådan her. Det var godt, du bare skød. Jeg var slet ikke klar. 3, 2... Øj, hvor er det klamt det her, mand. Er du klar? Mhm. Hvor er det ulækkert det her. Er du klar? Ja. Den gjorde ondt, den der. Den gjorde virkelig, virkelig, virkelig ondt. Nu er vi det mindste færdige med det. Og det har været hele vores dag, det her måde. Yeah. High five. Vi har klaret, hvad TikTok har bestemt. Og hvis du kunne tænke dig at se, at vi gør det her en gang til, så husk at smide et like. Abonner hernede, hvis ikke du har gjort det forvejen, fordi vi jagter 250.000 subs. Moller og jagter 100.000 inde på hans kanal, så husk også at trykke abonner der. Og så ses vi forhåbentlig igen i min næste video. Og indtil da, så peace! Okay, nu skal I prøve at se, hvad der sker, når man kaster sådan en brød her ude. Woo! en vild guldbrød!